Prøv at forestille dig, at du lever i en verden, hvor der ikke findes insulin eller antibiotika. Eller at du lever i en verden, hvor børn, det er noget, vi designer. Jeg hedder Mads. Jeg underviser i samfundsfag. Og jeg hedder Christina, og jeg underviser i kemi, biologi og bioteknologi. Bioscience er en studieretning, hvor man har biologi på B-niveau og matematik på A-niveau som sin studieretningsfag. Det er en studieretning for dig, som har interesse inden for det sundhedsfaglige, inden for procesteknologi, inden for fødevareteknologi. Og hvis vi skal nævne nogle uddannelser, som man kunne benytte sig af efterfølgende, så er det sådan noget som læge, eller ingeniør, eller sygeplejerske, fysioterapeut, som der er muligheder for. Det er også en uddannelse, hvor du kommer til at have helt almindelige gymnasiefag, som du måske kender dem fra folkeskolen. Men det hele kommer til at have en vinkel af, at du skal ud i en verden, der handler om bioteknologi. Så du vil opleve projekter, hvor du ser fag, der spiller sammen for at behandle problemer som kvælstofudledninger i landbruget, eller du vil se studieture, hvor du kommer ud og besøger virksomheder, som arbejder med den verden, du er interesseret for. Og her på Hvid Gymnasie HTX arbejder vi meget projektorienteret. Vi har meget laboratoriearbejde, fordi vi også har mange naturvidenskabelige fag. Vi arbejder tværfagligt, det vil sige, vi kommer til at arbejde i et naturvidenskabeligt fag sammen med måske et humanistisk eller et samfundsvidenskabeligt fag, for at prøve at kigge på, jamen, når vi taler bæredygtighed, er det så kun et biologisk fænomen, er det kun et grønt fænomen, eller er det også et politisk og et økonomisk problem? Så det er i virkeligheden spørgsmålet, som bestemmer undervisningen snarere end faget. Så hvorfor skal du vælge Bioscience? Det skal du, fordi du får 3 gode år med masser af laboratoriearbejde, masser af oplevelser og masser af projekter.